leve med, når man har fået medgang og modgang. Ja. Ja, hvad uden almindelig vil tilskætte jer? Som ægte mand bør du leve med din ægte mand, indtil døden skiller jer. Ja. I så tilspørger dig, Hector. Vil du tage Kasper, som står der som din ægte mand? Ja. Vil du elske og ære ham og leve med ham både medgang og modgang? Ja, hvad lykke, Gud almægtige vil tilskætte jer. Som ægte mand bør leve med din ægte mand, indtil døden skiller jer. Ja. Så giv hinanden hånd derpå. Kys nu, Vols! Som forud har lovet, at I vil elske og ære hinanden i et langt ægteskab, og nu har bekræftet det for Gud, og os, som er til stede her i lokalet, så beskynder jeg jer hermed at være ægte folk, både for Gud og mennesker. I må nok give hinanden en kys, hvorpå I skriver evigt troskab til ægteskab. Kunne introducere Kasper og Hector fra Næsten. Stort smil. Hvordan har vi det i dag, Emil? Så spændende dag. Så glad for, at jeg må være med. Ja. Igen. Hvordan har du det på din store bryllupsdag? Jeg er meget glad. Mange tak. Jeg har det meget godt. Jeg kan ikke. Har du det også godt? TV-show. Hvad skal, hvordan skal jeg smile, eller hvad skal jeg? Ja, det er en video. Det er meget fantastisk. Og vi kaster. Ja. Outfit goals. Hej, ja. Hekasia. Hallo. Hvad skal vi gøre? Hvor kan du bare lige i gang? Du hænger bare i Ja, kære alle sammen. Rigtig hjertelig velkommen. Vi er meget glade for, at I kunne være her og fejre vores velsignelse i dag. Nogle af jer kommer hele vejen fra A, B, C og P-gangen. Og vi er glade for, at I kunne fejre det sammen med os. Og det vil I selvfølgelig bare taknemmelige for. Der med køkkenet. Vi takker mange gange til køkkenet for ikke at lave deres kendte grøntsagslasagne. Og at de ikke rigtig corona til. Og så er der selvfølgelig min kære mor og far, og så fordi de måske er de hurtigste til at lave beslutninger, så accepterede de hurtigt, at mit valg at gifte mig sammen med Kasper, og det vil jeg så selvfølgelig gerne sige mange gange tak for, og det er selvfølgelig meget taknemmelig for. Til sidst, men ikke mindst, vores kære søn, vores musik, dusik, bamsegør af søn André, som vi har elsket super meget siden vores dag 1. Tæller lige op, musik, dusik. Jeg husker tydeligt den dag, vi sendte spermceller til Norge. Jeg kan lige for at skabe dig. Det er den bedste beslutning i vores forhold. Og så selvfølgelig, Danskamp. Der er mange, der ikke kunne nå at være her. Det er nogle af vores nærmeste venner. De har været nogle af vores nærmeste venner i meget lang tid. Men de er selvfølgelig rejst til udlandet, nogle af dem, og nogle af dem fik jo invitationerne. Og det er nogle af dem. Det er jo min Madsen, Lauke, Lærke, Mathilde og Mads Broberg. Det er vi meget ked af over. Og så til sidst, så vil jeg sige til alle jer gæsterne, tak til jer, som er med til at fejre dagen i dag med os, og valgte lidt energi til at gøre dagen selv. Uden jer var festen ikke blevet en realitet, og så ja, hjertelig velkommen, og lad os holde en brav af. Du var famous, ja. God, mand. God, her præsten. Ja. Her er brugen. Er du en blogger, eller hvad? Jeg skulle da. Jeg blev blevet gift i dag. Ja. Jeg rådte lidt med min næse. En nuttet. Jeg var også med. Jamen, værsgo. Nå, velvendig. Jeg skal også lade en tale til Kasper. Min dejlige ægtemand.
Jeg er meget glad for, at selvfølgelig sagde ja, og vi er... Så er jeg klar til at have en ordentlig fest og en ordentlig dag med ham. Vi mødte hinanden første gang den 5. august 2020. Der gik lidt tid før, hvor jeg opdagede, hvor interessant denne brunhårede dreng han var. Jeg husker tydeligt den dag, hvor jeg fandt ud af, hvor dejlig og speciel faktisk egentlig var. Det var onsdag den 28. august. Facet onsdag, som vi kender den. Tyson sagde, at vi skulle vinde et stack og lave nogle CT-setups og sådan noget der. Du skød tre pistoler rundt den. Du var bare en vildbasse, som man vil sige. Og så selvfølgelig, da jeg skulle fri til dig, der var jeg nervøs. Jeg havde selvfølgelig nogle af mine tætteste venner til at danse med mig, og det er jeg meget taknemmelig for. Jeg kunne ikke rigtig være mig selv. Hvad nu hvis han sagde nej? Hvad nu hvis han ikke ville giftes med mig? Og igennem hele sangen, så kunne jeg bare ikke få øjnene fra dig, Kasper. Du er min eneste ene. Da du sagde ja til mig, var det en følelse af vidunderlighed, der spredte igennem hele min krop. Kasper, du er det bedste, der er sket for mig, og derfor er jeg så glad for, at du kunne sidde og stå med mig i dag. Så vil jeg sige tak, Kasper, for at du kunne være sammen med mig i dag. Ja, Hector. Hvem har nogensinde troet, at højst bedste emmer var dig, du sidder her i dag? Gift og glad. Jeg husker første gang, jeg så dig. Det var på Twitter. Du havde lige lavet tweet. Jeg er på vej til højre. Lærer mig til at møde nogle røvfede mennesker. Det gjorde du. Emil Madsen. Du mødte mig, og det er jeg virkelig glad for. Der er et moment, som sådan i vores forhold, jeg tydeligt husker. Jeg står set til vand, svinger ud døren, skyder en. Svinger igen ud gaten, skyder en. Så råber Hector, du er så god! Den energi og kærlighed, du sagde det med, det fik mig lyst til at gå ud og skyde to mere. Så skyder en mere, svinger igen, skyder en. Vi taber runden, men det var andres skyld. Det er virkelig bare en ting, der har bragt os til dig. Det er André. Han er kommet hele vejen fra Norge. Og han har bare vundet så meget ego. Han er blevet mere ego og begge to, han er 10 år. Et citat, jeg engang hørte André sige, det var, når man frier, spørger man personen, skal vi du rent sammen blive der, eller indtil du ikke gider mere? Det spurgte du som om for 4 dage siden. Og det jeg kunne svare, det var, at jeg vil godt være i stak sammen med dig resten af mit liv. Så for at slutte min tale af, vil jeg bare sige, at jeg altid var sammen med dig, og du er så mega lækker. Så Hector længe leve. Hurra! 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 Og så er det Lange. Hurra! Så det her, det er frikadeller? Ja, ja. Rodfrugter? Super lækkert, super lækkert. Wow. Vi har de små kartofler og bernæssauce. Prikken over i nu. Nej. Det er fantastisk. Og hvad synes vi om stegen? Fucking god, den er lækker og mør. Og... 10 ud af 10. Skål på det. Skål på det. Vi har altid kunne snakke om alting, og det har også været noget, jeg har været rigtig glad for altid. Og selvom du nu er gift med Kasper, skal du også altid stadigvæk komme til mig og snakke om dine problemer. Der er mig, Hector. Vi har haft en del fodboldture, og de bedste har selvfølgelig været FCK mod Brøndby. Alle vores tætte ved godt, at jeg er Brøndby-fan, og du er FCK-fan. Og på det punkt, Hector, der er bare altså skuffet. Men et andet valg, Hector, som bare ikke er skuffet over, er, at du har fundet Kasper. Og vi kan ikke komme udenom, hvordan dig og Kaspers rejse den startede. Men lad os starte med den dag, du sprang ud. Du var 16 år. På daværende tidspunkt var du en trist og meget forvirret dreng. Og da alle dine venner begyndte at interessere sig for piger, var du stadig mere optaget af dine actionfigurer. Vi må ærligt indrømme, at du var en smule bekymret på dine vegne. Du var ikke en særlig glad dreng i en længere periode. Du holdt dig mere til din computerspil, og det er også her, Kasper kommer ind i billedet. Du mødte Kasper online, du snakkede meget om ham herhjemme, og vi så pludselig en forandret Hector. Vi kan tydeligt huske første gang Kasper han var hjemme hos. Kasper han var faktisk den første ven, du havde haft over, siden du var meget lille. Han tog
bordet og hjalp mig med opvasken, noget som især giver pluspoint med mig. Og så kom dagen, hvor vi sprang ud som homoseksuel. Og det var selvfølgelig Kasper, du skulle være sammen med. Og vi som forældre vil altid støtte det valg og dine valg, og vi har aldrig set en så glad dreng før. Vi ønsker jer alt held og lykke i fremtiden. Vi har lige været inde og se, hvad folk har været hypnotisør. En, der har hypnotiseret. Og det var virkelig grineren. Virkelig vildt. Nu skal vi have kage. Jeg skal fandme giftes, okay? Ej, vi skal op, den er flot. Hun har rigtig meget. Ja, jeg har i dag valgt at skrive et digt for at udtrykke den dybe og stærke kærlighed mellem de to brudgomme og fejre deres vielse. Som mennesker mødes på kryds og tværs, sådan skal de fødes som dette vers. Hector og Kaspers kærlighed har hinanden fundet, de har hinandens hjerte vundet. Kasper, du er som en gudsendt sol. Hector, du ligner lidt en mongol. Vi skal i dag fejre jeres smukke vielse. I kan altid komme til mig for befrielse. For et ægteskab er så meget en kamp som glæde. Jeg vil prøve at lade være med at græde. Som i det siger jeg skål for de to. Og som altid, så lugter jeg lidt af ko. Thank you.
er Kim Lienhold. Kim Lienhold. Først og fremmest så vil jeg lige sige endnu en gang tillykke til Kasper og Hector. Og hvis I ikke kender mig, så er jeg Kaspers best man, og jeg har derfor valgt at tegne Kaspers liv i paint. Før Kasper, han møder mig. Her er det Kasper. Han er 8 år gammel, og han ved stadig ikke, hvad han skal med hans liv. Hans hverdag, det går med at se Minions, lave mega frøder mad, og så har han faktisk slukket branden i Lego City. Hvis vi så spoler 8 år frem i hans liv, så er det august måned. Det er faktisk den 8. august. Han skal til at starte på Høje Design Efterskole, og han glæder sig rigtig meget. Han glæder sig så meget til at starte på efterskole, at han lige går ind på Twitter med 13 Twitter-følgere og smider det her tweet op. Som I kan se, så har tweetet 0 likes, og det har det faktisk stadig den dag i dag. Men han er så valgt at tage tweetet ned, og så kan man så sige, at det er måske en meget god idé, at han har valgt at møde nogle nye mennesker. Det er så her, at Kasper han møder mig. Jeg kan tydeligt huske dengang, at det er mig og Kasper, vi møder hinanden. Vi har været i skolen på dage, og jeg har faktisk ikke lagt mærke til dig, Kasper. Overhovedet faktisk. Vi sidder uden for pavillonen og ser på folk spille volleyball. Og jeg kommer så ned til Kasper, og vi falder ind i meget hurtigt snak. Vi snakker så om, hvad vi laver og to forskellige ting. Og Kasper siger så, at han er level 4 på facet. Jeg har så hørt, at det var så level 3, så det var endnu værre, Kasper. Han er faktisk en komplet noob. Og det er måske meget godt, eller det giver i hvert fald god mening til, hvorfor jeg ikke har lagt mærke til ham endnu. Vi skal så en tur til Rømø, og Kasper og jeg, vi har faktisk meget kommet til den her tur, fordi at det er vores tur til at få lidt alenetid måske, og lære hinanden bedre lidt at kende. Og vi kommer så til at sove ved siden af hinanden. Og det er ret vildt, fordi det indser så, hvilket sted han har i mit hjerte. E-sportundervisningen den starter, og vi kommer selvfølgelig ikke på samme hold, da der er meget stor niveauforskel mellem mig og Kasper. Men det ender så meget med, at mig og Kasper vi sidder over på hinanden, som I godt kan se. Og Kasper han ender med at spille for HDI Muted. Trods alt hans lave festival, så vil jeg faktisk sige, at han ramte ret meget liv med det her hold. Men alle kan vel jo være heldige en gang imellem. Kasper er på game lidt, og hurtigt der opdager hype-lokalet, at han er sgu lidt glad for sig selv. Han er sgu lidt glad for sig selv, fordi at han er okay god til at vende ILO med. Han er faktisk virkelig god. Alle de vil gerne snakke med ham. Alle de vinder gratis ILO, og vi vinder faktisk bare kamp efter kamp. Det her er det så, hvor at Kasper han møder Hector. En af dem, hvor jeg snakker med, det er Hector. Hector han ser godt ud. Han har virkelig meget ILO, og han er en big baller på det her tidspunkt, for han spiller nemlig på førsteholdet. Og så kan man så snakke om, hvordan det gik, ikke Hector? det kan vi snakke om senere. Men han skyder 2 mod ølgodet, så det var lidt, hvad det er. Allerede der kan jeg se, hvordan Kasper han kigger på Hector. Man kan desværre sige, at den knægt han er forelsket i Hector. Det må jeg ærligt indrømme, at det er ret nederen, da jeg selv havde bare lidt lun på ham. Men så havde jeg lidt en backup plan, og nu er jeg sammen med Freja. På det her tidspunkt, der ved jeg, at Kasper han er sgu klar til at blive gift endnu. Fordi Kasper ved, at flere fra e-sport er også snot forelsket i ham. De har fundet ud af, at jeg har fundet ud af, at de booster ham i fæsen, fordi han er level 4, og han er mega god, men fordi de faktisk godt kan lide ham. Og det synes jeg selvfølgelig, Kasper, jeg synes, du er mega god, og vi har vundet rigtig meget hjælp sammen. Alle fra e-sport, de er skide misundelige på dig, Hector, fordi du har fået den største fisk i havet, den svedige sild i tynd, og legetøjet i morgenmadspakken. Du fik en rigtig stjerne. Kasper finder hurtigt ud af, at han faktisk er okay griner på Twitter. Han laver et banger tweet, som vi kan
se her. Det er Krok, som ikke kan nå, og de spillede vist på Aalborg Rebels på det tidspunkt. Det var ikke særlig godt. Jeg tror ikke, du skyder så mange Krok. Sammen med morgen, så skaber de HDI Content, og de får mange likes på en situation, som jeg tror godt, Hector kan huske, nemlig HDI Paradise. Og de får hurtigt stablet en masse følgere sammen, og faktisk var jeg også lidt af big baller på det tidspunkt, og fik lavet det her tweet, og faktisk så ender det med, at jeg også kalder HDI Content, og der er nu 134 følgere, og det er HDI.content, hvis I vinder følgere. Kasper han joiner HDI Bodybuilder. Det er december måned, og vi har fået ny hold i e-sport. Alle er spændte. Vi har måttet vente 4 måneder på at få nogle ordentlige hold. Og Kasper er specielt nervøs, fordi han ved ikke, egentlig ikke helt, om han rykker op. Men han ved, det kan lade sig gøre, fordi at, han er en okay e-sportsudøver. Vi får så holdene at vide, og Jake han valgte jo så at droppe ud, men jeg tror, Jake han starter på mandag. Jeg er ikke helt sikker, men Kasper kommer i hvert fald på HDI Bodybuilder, og det består af mig, Mathias og Frubær, som desværre valgte at forlade os, og selvfølgelig Bobby. Og vi er klar på at spille 4. division. Og det kan man så snakke om, hvordan det gik, fordi vi tabte 2 gange til Flemings Females, og de ligger også over os, det er måske det største tab i skolens historie. Men Kasper, du var en rigtig god in-game leader, det må jeg sige. Og men altså, vi kommer vel nok tilbage stærkere på et eller andet tidspunkt. Lidt heldig kan man så sige for Hector, da Emil Madsen faktisk allerede havde friet til Kasper. Det gør så, at Hector kan få lidt mere fred i livet, fordi Bobby han valgte at snække på ham. Og lad os bare håbe, at det ikke sker igen. Det sker igen. Til slut, der vil jeg sige, at Kasper og Hector, jeg ønsker jer det bedste i fremtiden. Og til slut, der vil jeg egentlig bare udbringe en lille skål for Kasper og Hector. Så hvis I lige rejser jer op med jeres glas i hånden, og tænker, at vi har en skål.